Kælling, du kan ikke køre bil. OA i julefrokost og Bøsser bløder lyserødt. Det er blot nogle af titlerne på de sange, der stammer fra bandet Odense Assholes. Det må man kunne høre inden for det sidste års tid på YouTube, MySpace og ikke mindst P3. Vi har været så heldige, at vi har fået et eksklusivt interview med drengene, så jeg synes da bare, at vi skulle gå lige i kødet på dem og finde ud af, hvad det er for nogle typer, vi har med at gøre. Hvad siger du til det? Skal vi gøre det? Ja. Vi gør det. Jeg tager lille gaver med, kan man godt sige. Jeg ved, I kommer fra det fynske land. Jeg ved, I plejer at drikke uden spilsmad. Der, hvor jeg kommer fra, der drikker man noget, der hedder dansk pils, jeg ved ikke, om I kender noget. Så kan I lide det? Kan I drikke det? Jamen, jeg synes da bare, at vi skal starte ud med lige og sådan der til drengene. Ja, der var en der også. Ja. Den anden gang, så tager du onsepilsen med. Det skal jeg love jer for. Du kan sige, hits lige med penge lige med stifter, så du kan egentlig bare sige, hits lige med stifter. Så kan du sige, voldsrap og stifter, det er sådan, det kører. Det er det, vi godt kan lide, ikke? Jeg skal lige høre, hvor mange kællinger en stift egentlig værd? Der har vi det set, der har vi jo et budskab, som vi prøver at sprede til verden. Det er, hvad her det, stifter over bitches. Hvis I kan fatte det. Jeg vil sige, det går en til en på literen. Ja. Men vi har jo det her, som det er faktisk noget nyt, når vi plejer. Vi gerne vil begynde at starte op i OA, men det er det her stifter over bitches. Det var Dam Rambuk, der fandt på det. Det klinger også godt, ikke? Man kunne næsten lave en sang over det. Stifter over bitches. Stifter over bitches, stifter over bitches, stifter over bitches, stifter over bitches. Stifter over bitches, oh ey! Så har jeg rent faktisk fundet nogle knatter, som er rejst hele vejen fra Beder til Aarhus for at høre Odense Assholes. Og ja, I hører det rigtigt. Beder. Og jeg bliver nødt til at spørge jer om, drenge. Hvad er det, der får sådan nogle unge knægte, som jeg, til at komme hele vejen her til Aarhus for at høre de her fynske, ja, hvad kan man kalde dem, bastarder? Deres tekster. Vi skal have noget gang i den. Der skal noget gang i den. Hvad er det i OA's tekster, I godt kan lide? Stifter, kællinger og vold. Stifter. Det er der med at smadre hippiesvin. Der skal smadres nogle hippiesvin. Det næste, jeg vil sige, mit næste projekt, det er jo, jeg har jo tænkt at line en tæskevalg op, hvor det er, at folk de mødes, drikker nogle stifter og ryger noget slasker, tager noget nedad og så videre. Og så tager de ud og tæsker. I stedet for alt det der med musik, så er det tæskevalg! Tæskevalg! Altså jeg tænker jo sådan lidt, nu er jeg også en gammel mand, så hvad ved jeg, ikke? Men er det et godt budskab at sende til unge mennesker, at man skal drikke nogle stifter, man skal smadre nogle hippiesvin, og så bløder bøsser for øvrigt lyserødt? Er det det? Ja. De må jo lære, hvordan verden fungerer. Det er sådan, verden hænger sammen nu om dagen. Så det er den måde, man skal lære det på? Ja. Hårdt og brutalt lige fra starten. Bare ud. Drik nogle stifter, tag nogle stoffer. Hvis vi skulle have et budskab, så bliver det en meget, meget lang budskab med, du skal drikke stifter, du skal ikke blive yngre, du skal ikke være narfis, du skal tage max nitter, du skal drikke stifter hele tiden og være OA. Og den rammer sådan nogenlunde. Køb plan også, jo. Køb plan, unge mennesker. Køb plan. Hvis jeg sidder der bag et rat, får du dumme plan. Det er ikke for sjovt, der står tørs på min nummerplan. Nu begynder du på det der med, hvorfor vi ikke kan lide bøsser, ikke også? Og jeg kan fortælle dig en ting. Jeg må bare give dig et eksempel. Jeg kan godt lide boksen. Jeg kan godt lide at sætte og se en rigtig god bokskamp. Prøv at forestille dig, hvis alle mænd i verden, de var bøsser, ikke? Så stod vi der til en boksekamp, ikke? Så stod de der med deres løs håndlæg, ikke? Kan du se det for dig? Du vil aldrig nogensinde kunne se en ordentlig boksekamp, vel? Skal jeg prøve at give dig en flag, eller hvad? Kan du overhovedet? Femas! Kan du mærke det, Femas? Ja, du kommer bare med. Tak for i aften. Ja. Vi ses derude. Ja, sluk for den sminkdøs. Sluk den.
Og der kan man sige, at Odense røvhullerne, dem kommer vi til at se meget mere til. Så er der nemlig noget med, at Aarhus har fået et nyt galleri, et undergrundsgalleri, der hedder Galleri Grisk, og der var vi selvfølgelig en tur forbi. Aarhus har fået et nyt street art og graffiti-galleri. I galleriet, som ligger placeret i Anholtsgade 16, vil man kunne se og købe graffiti, gadekunst og customized toys. Det startede egentlig med, at vi havde en idé om, at vi gerne ville selv sælge noget kunst, og så ville vi gerne have det rette sted at gøre det. Så lige pludselig så kunne vi få de her lokaler. En kammerat, vi overtagede det fra. Hvorfor lige graffiti-kunst? Vi har begge to baggrund i graffiti. Startede for, ja, hvad det må det være, 15 år siden eller sådan noget. 10-15 år siden. Er der salg i det til andre end inkarnerede graffiti-malere? Nu får vi at se. Altså, vi har solgt lidt, men altså, vi som udgangspunkt, så tror jeg, det vil blive folk, som, eller det bliver folk, som har afsæt i graffiti. Altså, det er folk, der maler med oliemalerier nu, eller det kan være ja, folk, der maler med spray. Nu har I customized toys her. Hvad har det med graffiti og kunst at gøre? Jamen, det er vores første kunstner, der har valgt at udstille nogle figurer, som han har købt i New York, og så malet. Har I tænkt jer at sælge andet end malerier og kunst? Ja, vi sælger lige nu der sælger vi bøger, graffiti-bøger, kunstbøger, og vi har tænkt os at sælge lidt, hvad det hedder, spraydåser også, og tusser, forskellige graffiti-remedier. Hvordan har I det med, at I promoverer hærværk, og at der kommer små knægte ned og ødelægger for en masse penge? Vi kan selvfølgelig ikke tage ansvar for, hvad folk de bruger vores ting til, men som udgangspunkt vil jeg jo sige til børn, altså at de, så kommer en lille knægt hernede på 12-13 år, han selvfølgelig ikke skal gå ud og skrive på, hvad det hedder, vores gade, og skrive på huse og vægge osv., men vil så sige, at vi vil under en af den her opfordre til at lave ulovligt graffiti, men det er jo en del af graffiti, at det er ulovligt. Men hvem kan man ellers komme til at opleve af forskellige kunstnere hernede? Vi har snakket med en del, vi kender en del forskellige graffiti-malere og tidligere graffiti-malere og storesøster til graffiti-malere osv., så vi har et ret bredt netværk både i Danmark og i udlandet. Så du vil også komme udenlandsk navn? Ja.